Bob Dylan, amerikansk sanger og sangskriver. Han er født 24. maj 1941, Duluth, Minnesota, USA. Med dette koncertforedrag vil jeg forsøge at komme lidt omkring Bob Dylan i ord, billeder og musik, og det vil vare cirka halvanden time. Jeg har fra starten tænkt, at jeg skulle gå lidt dybere ind i fortolkningen af Bob Dylans sangværk, men jeg har indset, at med en tidsramme på 1-1,5 time, så når jeg ikke langt nok omkring, hvis vi skal gå i dybden med et emne, så jeg ridser blot lidt i det øverste lag af Bob Dylans liv og sangværk her i dette koncertforedrag. Bob Dylan var folkemusiker, og pludselig blev han rockmusiker. Tidligt i karrieren skimmede Bob Dylan den engelske, skotske, irske og amerikanske sangskat og byggede videre på gamle klassikere og omarrangerede dem og gjorde dem på den måde til sine egne. Melodierne lå tit meget tæt på de traditionelle sange, og tekstpassager fra de oprindelige versioner blev ofte genbrugt. Her afspilles en video med tre eksempler. Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary and thyme. You're traveling in the north country fair. By the winds hit heavy on the borderline. Winter was howling o'er moor and o'er mountain. Wild was the surge on the dark rolling sea. Oh, the age of the inmates I remember quite freely. No younger than 12, no older than 17. One bound one night. Swinging in my hammock, I fell asleep. I dreamed a dream and I thought it true. Concerning Franklin and his gallant crew. Jeg mener, at han berigede de fleste af de traditionelle folkesange ved at tilføre sit eget udtryk. Bob Dylan blev født som Robert Allen Zimmerman 24. maj 1941, Duluth, Minnesota, USA. Han voksede op som den ældste af to brødre i et middelklasse hjem med jødiske forældre. Faderen Abraham Zimmerman og moderen Beatrice Betty Stone. Her er faderen Abraham Zimmerman. Her er moren Beatrice Betty Stone. Og sammen Abraham og Beatrice. Her er Bob Dylan som dreng. Her er fødehjemmet i Duluth, Minnesota. Faren var medejer af et møbelfirma, og moderen var hjemmegående. Da Bob Dylan var 6 år gammel, måtte familien flytte fra Duluth og til byen Hibbing, Minnesota, som var morens fødeby. Her har vi hjemmet i Hibbing. Efter gymnasietiden i Hibbing begynder Bob Dylan september 1959 på University of Minnesota, Minneapolis. Studiet optager ham ikke meget. Han søger byens musikliv og særligt stedet Ten O'Clock Schooler. Fra tiden i Hibbing var Bob Dylan betaget af pigen Eko Hellström, som også gik på gymnasiet. Han skrev flere slangskitser omkring hende. Hun mindede ham om Brigitte Bardot, har han senere udtalt. Hun blev faktisk figuren bag sangen Girl from the North Country, som vi hører senere. Der har vi Eko Hellström.
Det var et af disse coffee houses, hvor man hver aften kunne stille sig op og spille en sang eller to. Dylan skrev ikke endnu rigtige sange, var ikke særlig god på gitaren, men sugede til sig og lærte af andre musikere. Ser vi billede af 10 o'clock schooler indefra. Omkring den tid havde Bob Dylan læst noget af digteren Dylan Thomas og fandt hans fornavn tiltrækkende. Således begyndte han at bruge Dylan som efternavn. Senere ændrede han sit fornavn til Bob, og det blev så til Bob Dylan, som han syntes lød meget bedre. Bob Dylan drager af fra universitetet i Minneapolis uden at få sin eksamen. Han tager på tommen mod New York for at opsøge kunstnermiljøet i Greenwich Village. Bob Dylan har allerede gjort sig tanker om, hvordan han vil profilere sig som kunstner. Han fortæller, at han er en forældreløs dreng, som er bortløbet fra sine plejeforældre i Sydstaterne. Han var fast besluttet på at opsøge sit store forbillede Woody Guthrie, som lå syg på et hospital i New York. Et billede af Woody Guthrie. Bob Dylan tog kontakt til Woody allerede dagen efter sin ankomst til New York. Han fik de mulighed for at være sammen, og Bob Dylan tilkendegav, at han ydmygt ville videreføre den fakkel, som Woody havde bragt rundt i landet. Woody Guthrie drog rundt i USA og talte og sang om de fattigste medborgers vilkår, Bob Dylan føler for at fortsætte den mission. Her spiller Bob Dylan den sang, han havde skrevet til Woody. Sangen havde lånt elementer fra en af Woodys egne sange, 1913 Massakre. I'm out here 1,000 miles from home. Seeing a world of people and things, yeah, paupers and peasants and princes and kings. Hey, hey, Woody Guthrie, I wrote you a song. Bob Dylan fik mulighed for at spille i Goethe's Folk City. Et billede af Goethe's Folk City. Og billede af Bob Dylan, hvor han optræder. Der var ikke mange penge i disse jobs, men det kunne give husly og nogle måltider. Han fik mulighed for at indspille et album. John Hammond, som var pladeproducer og talentspejder og kendt for at have hjulpet mange kunstnere frem, troede på ham og tilbød ham en pladekontrakt. Det var med et lavt budget, at optagelserne blev lavet, og på kort tid var sangene indspillet. De fleste i et one take. LP'en kom til at hedde Bob Dylan og blev blot solgt i 5.000 eksemplarer, men det blev starten på en bemærkelsesværdig karriere. Blot to af de 13 sange var skrevet af Dylan selv. Talkin' New York, en fortælling om den voldsomme forandring, det var at komme ind til storbyen fra landet da, og så Song to Woody om hans helt store forbillede. De resterende sange var hans egne fortolkninger af traditionelle amerikanske blues- og gospelsange. Bob Dylan fik nu økonomisk mulighed for at have sig en lille lejlighed på West 4th Street. Nu havde han fokus på at skrive egne sange fremover. Her er et billede af album nummer 2, The Freewheeling, Bob Dylan. Kort før dette album udgives, sagde Bob Dylan nej til at optræde i et Sullivan Show, fordi han ikke måtte synge og spille sin satiriske Talking John Birds Paranoid Blues. Det var noget, jeg valgte at tage, når man tænker på, at det var datidens hotteste genvej til succes, hvis man kom på dette landsdækkende tv. The Beatles fik deres USA-gennembrud via optræden her. Det var også en speciel og kontroversiel sang, Dylan insisterede på at spille. Sangen handler om den kommunistforskrækkelse, som herskede i USA, specielt i 50'erne. Her melder en person af frygt for de røde sig ind i en forening, som John Birch havde stiftet. Mange af dem var ramt af en form for paranoia, da de mente at se kommunister alle steder. Hovedpersonen i sangen leder alle steder i sit hus for at finde kommunister, leder i kælderne og i skabene, og får sig et chok, da han erfarer, at der er røde striber i det amerikanske flag.
Folk havde taget Bob Dylan til sig, og karrieren tog form. Men nu var tiden til udgivelse af album nummer 2, The Freewheeling, Bob Dylan. Nu var det omvendt. Kun 2 sange ud af 13 var ikke skrevet af ham selv, og der blev taget en fotosession til brug for det nye album. Kvinden, som læner sig op af Bob Dylan på frontcoveret, er hans kæreste fra 1961 til 64, Susie Rotolo. Her er et billede af Susie. Og et billede af Susie og Bob Dylan. Hendes italienske rødder havde sikkert indflydelse på, at hun valgte at studere kunst i Italien et halvt års tid. Og det var en belastende tid for Bob Dylan at være adskilt fra Susie. Det har ganske sikkert inspireret ham til at skrive disse 4 flotte kærlighedssange. Don't Think Twice, Tomorrow Is a Long Time, One Too Many Mornings og Boots of Spanish Leather. Bob Dylan har følt sig en del forladt, da Don't Think Twice var på arbejdsbordet. Den sang, jeg vil spille nu, er nærmest blevet signaturen for Bob Dylan. Så ganske enkel, og dog rummer den mange lag i teksten. Jeg har et bud på, hvordan sangen er kommet til Bob Dylan. Bob Dylan havde en traditionel sang på sin sætliste på det tidspunkt, der hed No More Auction Block for Me. Det var en negro spiritual, som havde sit afsæt i slavesangstraditionen. Efter England forbød slavehandlen i 1833, drog en del af de frisatte slaver til Canada, og derfra i dette samfund er denne sang vokset frem. Den lød nogenlunde sådan her. No more auction block for me. No more. Bag sangens enkle tekst ligger der et dybere lag. Blowing in the Wind har klare bibelske referencer. Spørgsmålet lyder: How many seas must a white dove sail before she sleeps in the sand? Og svaret er 1. Mosebog, 8. kapitel, 8. til 9. vers. Der sendte han en due ud for at se, om vandet var sunket fra jordens overflade, men duen fandt intet sted at sætte sin fod og vendte tilbage til ham i arken. Fordi der endnu var vand over hele jorden, og han rakte hånden ud og tog den ind i arken til sig. Og så er der omkvædet et spørgsmål. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Og svaret til det ligger måske i Johannes 3. kapitel, 8. vers. Vinden blæser, hvorhen den vil, og du hører den suse, men du ved ikke, hvor den kommer fra, og hvor den farer hen. Sådan er det med enhver, som er født i ånden. En anden sang på The Freewheeling Bob Dylan er A Hard Rain's Gonna Fall. Det er billeder på en ny kommende syndflod. Det er billeder på endens tid. Det er om dommedag. Det er disse termer, som Bob Dylan's sange handler meget om. Her er syndflodstemaet af dig. Og her kommer A Hard Rain's Gonna Fall. Oh, where have you been
My blue eyed son, where have you been, my darling young? I've stumbled on the side of 12 misty mountains. I walked and I crawled on secluded highways. I slept in the middle of seven sad forests. I've been out in the front of a dozen dead oceans. I've been 10,000 miles in the mouth of a graveyard. And it's a heart, it's a heart, and it's a heart, it's a heart, it's a heart race. Oh, what did you see, my blue-eyed son? Som tredje sang på The Freewheeling Bob Dylan vil jeg fremhæve en sang, jeg har omtalt, Don't Think Twice. Det er en ren personlig kærlighedssang om kærestens succes og Bob Dylans begyndende afslutning af deres kæresteforhold. Her kommer Don't Think Twice. Ain't no use to sit and wonder why, babe. It ain't no use to sit and wonder why, babe, if you don't know by now. When you rose the clothes at the break of dawn, look out your window and I'll be gone. You're the reason I'm a traveling home. Don't think twice, it's alright. Album The Times They Are Changing. I 1964 udkommer tredje studiealbum fra Bob Dylan, The Times They Are Changing. Nogle af sangene på albumet indeholdt efterdønninger fra succes og Bob Dylans forhold. One Too Many Mornings, Boots of Spanish Leather, men især to sange vil jeg fremhæve. The Times That Are Changing og The Lonesome Death of Hattie Carroll. The Times That Are Changing lå jo også lige til højre benet for protest- og borgerrettighedsbevægelserne, den tærskende gennemgående G-akkord og Bob Dylans raspende stemme. Flyt jer, stå ikke i vejen for tidernes skiften. Sådan blev sangen opfattet af de fleste, en politisk agiterende sang. Et svirp til forældre, et svirp til politikere. Ser I ikke, hvad der er ved at ske? Det er ikke en almindelig protestsang, som den oftest bliver opfattet. Nej, her er det igen klare referencer til Bibelen. Vandene, som stiger. En uundgåelig afslutning på alt, hvis du ikke reagerer og begynder at svømme væk fra undergangen. Det er en sang om faktisk at komme ind i Guds rige, og det ses jo tydeligt i sidste vers. And the first one now will later be last, for the times they are changing. Her er referencen til Matthæus kapitel 19, 30. vers, og det er arbejdet, der foregår i vingården. De sidste skal blive de første, og de første skal blive de sidste. De ledes Lukas kapitel 13 og vers 30, og det omhandler det samme. Her kommer The Times They Are Changing. I
Come gather around, people, wherever you roam, and admit that the waters around you have grown, and accept it that soon you'll be drenched to the bone. Is the time to you is worth saving, and you better start swimming or you sink like a stone, for the times they are changing. Come writers and critics who prophesize with your pen, and keep your eyes wide, the chance won't come again. Don't speak too soon, for the wheel is still in spin. The Lonesome Death of Hattie Carroll. Her har Bob Dylan læst i avisen om en morsag, som fandt sted i 1963. Overklassespigeren, den 24-årige William Sam Sanger, var utilfreds med en for langsom servering af en drink på en bar. Det gik ud over barpigen Hattie Carroll, 51 år, mor til 5 børn. Han dræbte hende med et slag af sin stok, men på grund af sine relationer til de højere sociale lag i Maryland, så kunne han slippe med en beskeden straf på 6 måneders betinget fængsel. Det beskriver Bob Dylan malende i sangen. Her er et billede af Hattie Carroll og et billede af avisomtalen på det tidspunkt. Og her er et billede af William Sansinger. Og her kommer The Lonesome Death of Hattie Carroll. William Sansinger killed poor Hattie Carroll with a cane that he twirled round his diamond ring finger at a Baltimore hotel society gathering. And the cops were called in, and his weapon took from him as they rode him in custody down to the station and booked William Sam Singer for first degree murder. Ah, but you who philosophize disgrace and criticize all fears, take the rag away from your face. Now ain't the time for your tears. Ligeledes i 1964 udkommer albumet Another Side of Bob Dylan. Vi skal nu se tilbage på Dylans betagelse af den unge kvinde fra gymnasietiden i Hibbing, A.K. Elstrøm, som blev inspirationen til den ikoniske sang Girl from the North Country. Et godt eksempel på god sangskriverteknik fra Dylans side. Han beskriver så fint og indlevende kvinden, han tænker på. Derudover er han mester i at låne andre sange, eller dele af, og gøre dem til sine egne. Denne sang er lånt fra den klassiske Scarborough Fair. Og her kommer sangen Girl from the North Country. Well, if you're traveling in the North Country Fair, well, the wind hit heavy on the borderline. Remember me to one who lives there. She once was a true love of mine. Well, if you go.
Og sangen Ring Them Bells, den kommer her. Ring them bells, you hear from the city that dreams. Ring them bells from the centuries across the valley and stream. For the deep and the wide and the world's on its side. And time is running backwards and so is the bride. Ring them bells, St. Peter, where the four wind blows. Ring them bells with an iron hand so the people will know. Oh, it's rush hour now on the wheel of the plow. And the sun is going down upon the sacred cow. Ring them bells, sweet mother, for the poor man's son. Ring them bells, you heathen, from the city that dream. Ring them bells from the centuries across the valley and stream. For the deep and earth wide and the world's on its side. 2012 er også året, hvor Bob Dylan modtager The Presidential Medal of Freedom. Det er den højeste udmærkelse, man kan modtage som civil i USA. Den blev overrakt af præsident Barack Obama. 2016 er også året, hvor Bob Dylan får årets Nobelpris i litteratur. Det er første og endnu eneste gang, at en musiker har fået denne pris. Jeg vil slutte koncertforedraget med at løfte en lille flig af en side af Bob Dylan, som ikke har været særlig omtalt. Nemlig at Bob Dylan i det skjulte har arbejdet med billedkunst, sideløbende med sangskrivningen. Bob Dylan har arbejdet med billedkunst siden 1960'erne. Han har længe holdt denne passion for sig selv. Det er først inden for de sidste 10-12 år, at han er trådt frem i egenskab af maler. Han har haft udstillinger med akvareller og tegninger. Personligt kan jeg referere til en stor udstilling, han havde på Statens Museum for Kunst. Den besøgte jeg i 2011, og det var en stor oplevelse. Den nævnte udstilling var The Brazil Series. Det var helt nye værker, der blev vist i København for allerførste gang. Serien er på omkring 50 malerier, og jeg vil omtale og vise tre eksempler på hans billedkunst. Der er her, titlen er Favela Villa Broncos fra 2010. Og så er der Vingården fra 2010. Og der er Bahia fra 2010. Ring them bells for the fortress, for the lily that bloom, for the lights alone and the fight in this room, and the breaking down the distance between right.